Jeg bor over i Glejbjerg over i Jylland sammen med min kone og tre børn. Vi producerer frilandsæg. Vi har 48.000 frilandshøner, og vi producerer årligt ca. 15 millioner styk frilandsæg. Kom med ind for at se, hvordan det fungerer. I sådan en stald som den her, der er der 24.000 høner. Og de er inddelt i tre sektioner, hvor vi har 8.000 i hver sektion. Så de kan bevæge sig i højde og nede på gulvet og alle de andre steder, som de har lyst til. Derudover, der har de jo mulighed for at gå udendørs. I stallen skal hønerne have adgang til rede, sandbad og siddepinde. Der må maks være 9 høner per kvadratmeter indenfor. Og udenfor skal hver høne have 4 kvadratmeter at boltre sig på. Vil den gerne være inde, så kan den blive inde, og vil den gerne være ude, så kan den hoppe ud. Den kan gøre lige, hvad den har lyst til, og det kan jeg godt lide. Det synes jeg, det er dejligt ved den her produktion. Det er friland. Her i stallen, der bliver alle dyrene fodret med kædefodring, og vi fodrer cirka 6 gange i døgnet, i den tid, hvor lyset det er tændt. Og vi bruger 2,3 kilo foder cirka, for at producere 16 stykke af. Og på den måde, der kan man kalde det en klimavenlig stald, der fodret det bliver godt udnyttet. For mig og mine kollegaer, der er det jo meget vigtigt, at hønerne de har det godt, og de ikke fejler noget. I tilfælde, at der er nogen, der er syge, så ligger det ingen af. Og i de 20 år, som jeg har været ægproducent, har vi aldrig prøvet at bruge antibiotika. Men bliver dyrene syge, så skal de selvfølgelig behandles. I Danmark næbtrimmer vi ikke længere fritgående høner, men det gør man i flere andre lande, både i Europa og resten af verden. I mange andre lande har man svært ved at forstå, at det kan lade sig gøre, uden at hønerne begynder at hakke meget på hinanden. Det kan det, fordi danske ægproducenter er dygtige til at forudse problemer og styre produktionen. Æggene, de bliver lagt i de her bånd her, og så kører æggene ud i forrummet. Og her pakker vi æggene, hvor de så kommer ned til pakkeriet og bliver sorteret i 4 forskellige størrelser, inden de går ud til forbrugerne. En fritgående høne lægger æg i ca. 379 dage. I den periode lægger den ca. 321 æg. Når hønerne er færdige med at lægge æg, bliver de slagtet og brugt til f.eks. minkfoder. Der blev gjort en masse for at undgå salmonella i danske æg. Blandt andet blev fodret til hønerne varmebehandlet. Der er strenge krav til beklædning og fodtøj, når man går ind til hønerne. Og alle ægproducenter tester løbende for salmonella. På den måde sikrer vi, at der ikke kommer æg med salmonella ud i butikkerne. Og det vil sige, at vi tager de her sokker på vores træsko på fødderne. Nu kan I se hønsene, de er helt vilde med dem. Og så går vi en tur i stallen, hvor vi så indsender dem til laboratoriet. Og det gør vi hver 14. dag. Af samme årsag ligger Danmark meget højt, når det kommer til fødevaresikkerhed i ægproduktionen, sammenlignet med de øvrige ægproducenter rundt omkring i verden.